Og vi er på vej en tur rundt i skoven herude, og vi er lige kommet ned, lidt ned ad jernbanevej. Her bag ved mig i rødgranen homme, der sidder der nogle små fugle og sidder piper. Nogle svage små pip homme. Det er fuglekonger. Her i efteråret og vinteren, der kommer de op nordfra fra de store skove op i Norge og Sverige. Fuglekongen er vores mindste fugl, en lille bitte fugl, en lille fin gul krone på hovedet. Den lever af insekter, en lille bitte næb den har, der vimser den rundt derop, og inde i grænden om bagved, jamen der finder den bladlus og edderkopper og alt muligt andet. Og sådan en lille fugl, jamen den har svært ved at holde varmen de her kolde dage, så den skal have rigtig, rigtig mange insekter for at kunne klare sig. Og de vimser rundt herom og er i fuld gang med at finde mad.